Pas nu på. Nå, der hænger folkebevægelsen. Det er sgu ærgerligt, de ikke kan se, at det eneste, man kan melde sig ud af, er indflydelse. Det er rent spild af venstrefløj. Altså Morten, det er du igen. Han er alle vejene her. Bare ikke der, hvor han skal lave politik. Nå, der er Ulla Tørnæs. Det kan blive helt hyggeligt. Jeg håber bare, hun ikke tager Venstres jammerlige klima- og miljøpolitik med til parlamentet. Sæt mig vej ned af hende, så kan folk da se, at de har noget at vælge imellem. Lidt højere op. Altså, hvis jeg skal hænge lidt, så skal det være til venstre. Ja, og så prøv lige at kravle ned og se, om du kan høre, hvad jeg siger. Gør SF's valgplakater levende. Download appen iSee og hør Margrethe fortælle, hvorfor der er brug for hende i EU.